Ja, så er vi i gang. Her er det tid til vores daglige... Wow, Her er det tid til vores daglige blog. Alle er sådan cirka lige fået fri. Wow, det skal I lige se det her. Nå, men i hvert fald. Det er blevet tid til vores daglige blog. Og det her, det er nummer 1. Og i dag begynder jeg det nye program. Oscars fredag også. Og det er med vært, det er mig. Det kommer cirka op på YouTube kl. 8. Forhåbentlig klippet. Hvis ikke klippet, så er det vel det. Altså. Jeg mener ikke, den kommer op som klippet. Og her i weekenden, der vil jeg lægge mange... Jeg vil for eksempel lægge et review op af beats. For eksempel dem, jeg har på. Rundt om halsen her. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad for nogle muligheder man har på en iPad. Det vil sådan ske i weekenden. Her er en af dagene. Jeg vil selvfølgelig komme op af mine daglige blogs. Og det stopper vi ikke med. Og i dag i fredag, Oscars fredag, der sker der ikke rigtig meget. Der vil jeg bare lige fortælle om, hvad der kommer til at ske, og hvad det kommer til at handle om. Ja. Jeg har skrevet på Facebook, at håber, I har haft en god weekend, og sådan noget. Nu, siger nu. Ja, jeg har skrevet på min Facebook, eller jeg skrev på vores Facebook væg, at håber, I har haft en god video, og Oscars fredag starter i aften kl. 8. Men jeg var nemlig, skal lige selvfølgelig indlæse og alt det der. Men det er sådan, hvad der vil ske. Jeg har haft en lang skoledag. 4 timer. Fri kl. 12. Det kan det simpelthen ikke blive. Det var en lang dag, synes jeg selv. Jeg har haft dansk, matematik, engelsk, tysk. Det er sådan fag. Jeg har haft min iPad med i skole. Jeg har haft en Beats med i skole. Jeg har haft alt muligt med i skole. Ja, så jeg kedet mig her mellem 12 og 1. Jeg er lige kommet med bussen. Jeg kan næsten se mit hus herfra, hvor jeg går. Men ja, det er lige det, den daglige blog handlede om. Her lidt senere på året, der tror jeg, vi gør det sådan, så når vores produktionschef han bliver lidt mere aktiv, så tror jeg, der kommer en Oscar-uge og en Aldin-uge. Aldin-ugen, det er simpelthen, hvor det kun er ham. Udover Oscars fredag. Det er selvfølgelig stadig mig, der laver det. Og vi vil få gang i vores gamle show, som Madbrødrene engang styrede. DST vil vi have gang i nu igen. Jeg var en del af Madbrødrene dengang. Vi mener også, Tobias var. Det er også lige meget. Vi skal i hvert fald have gang i det igen. DST, de har Main Productions har købt DST. Så det er bare med at få det i gang igen. Og det gør vi vist også nok snart. Der skal han bare være med, vores produktionschef. Hovedchefen slutter af og siger god weekend. Og håber, I gider se på alt det her. Subscribe, follow, like, whatever. What the fuck I know. Bare husk det. Godt nok. Vi ses.